Jeg hedder Lise Rønne, og jeg er sponsor for Et Barn hos Plet Børnefond. Det her er en virkelig genial måde at kunne tale med mine børn om, hvordan verden er indrettet, og hvordan vi har absurd forskellige kår her i livet, fordi det er så konkret. Det er jo ikke altid, at mine børn gider at høre på de der store, kedelige snakke om, hvordan det er derude i verden. Altså, det bliver abstrakt, og de, du ved, vender det hvide i øjnene. Men når vi taler om hende her, Mary, som hænger på vores køleskab, og som er et rigtigt menneske og et barn, de kan relatere til, så lytter de. I forhold til pigers rettigheder, der står vi stadigvæk lidt ved foden af et bjerg. Jeg har mærket både på egen krop og også som mor til en datter, at som pige er man født med andre kort på hånden, end man er som dreng. Der er rigtig meget stadigvæk at kæmpe en fælles kamp om, og det gør jeg virkelig gerne. Fordi jeg er en pige, skal jeg bede om din opmærksomhed. Bliv sponsor for Et Barn hos Plan Børnefonden. Det er jeg.